Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig denne sandal fra Marel. Her er fat i en super god sandal, der støtter rigtig godt og lækker at have på. Den er lavet med så et stort skindstykke her foran i olieret skind. Og stykket her rummer rigtig godt og går højt op omkring bristen, så den sidder ordentligt fast på foden. Den er lige til at stikke i, og indvendigt er der dejligt blødt mikrofiber, som man lige kan vaske ren. Den har lige fået lidt svangstøtte her, og er formet efter foden indvendigt, så man har det altså skønt i den her. Robuste såler, lavet i gummi, så man står godt fast, og de er selvfølgelig stødeabsorberende hele vejen over og fleksible at have på. Husk lige, at sandalen er lidt lille i størrelsen. Har du brug for at vide lidt mere om sandalen, så spørg mig eller kig forbi.